Jeg står her med Emil Frederiksen fra U14, og Emil, I har lige været ude at spille og tabt 2-0 til FC Nordsjælland. Hvordan synes du kampen gik? Jo, gik fint op, men de var lige en tand bedre end os, og vi skal være mere parat, når vi skal spille i morgen mod København. Men vi kan godt, tror jeg. Ja. Og de ting, som vi snakkede om før kampen, sådan med parathed og spille direkte, og sådan, hvordan synes du, de ting forløber sig i kampen? De forløber sig okay i perioderne, de er rigtig gode til at dække dem af. De ting direkte hedder, og keeperne er gode til at tage frispark og hjørne, og sådan. Det lykkes ikke helt for os i dag. Nej, hvordan synes du, at første halvleg den går i forhold til anden halvleg? Første halvleg synes jeg fungerer lidt bedre. Jeg synes, vi hænger lidt mere sammen, og sådan bedre moral og sådan holderne. Det var ikke så godt i anden halvleg. Så nu har vi en kamp i morgen mod FC København, ja. Og der kan jeg mærke stemningen, den skal lige op igen, og så er vi klar. Hvordan synes du, glæder du dig til kampen? Ja, vi tester. Det er godt. Og vi siger tak her fra FC Nordsjællands omklædningsrum.